Hej og velkommen til denne uges vlog. Mandag morgen, og det starter ud med lidt simpelthen en pandekage, lavkage med is og alt muligt imellem lagene. Det ser super lækkert ud. Men følg med i den her uge, den bliver super fed. Jeg skal hjem til Laura, spise noget aftensmad, og så til træning. Hey. Credit. Ja. Shout out. Shout out. Okay, så 25. Ja. Er det ikke, er den her, der ikke varm? Nej, det er en lorteovn, hvis den bliver varm. Det er jo kaninlort. Ej, det så er der serveret. Så er der Au. dessert. Det lugter brændt. 1-10. Nej. Det der, det er en mild. Altså, hvis jeg putter det i den her. Fuck the fuck. Ej. Hvad gør jeg? Ny pose. Ja. Nej, kom ud igen. Det her, det kommer til at gøre ondt, fordi nu har vi lige stemt om månedens roomie. Og nu er det ikke længere jeg, der skal være det, men Emil, der har vundet den. Mine damer og herrer, Emil er månedens roomie. April 2025. Det var ondt, men velfortjent. Fair nok. Lidt lækker aftensmad. Aftensmad. Kan du præsentere menuen? Selvfølgelig grøntsager med noget fars, som er lavet af, ja, det er så courgetter, lidt ost og lidt tomat og lidt citronskal og lidt pinjekerner osv. Lækkert. Og en meget indbydende salat her. Meget indbydende. Jeg lukker længere til Aalborg. Selvom det er nord, Djursland, der er længere til Aalborg, end der er herfra. Salat er fedt, men det er jo lidt salat til salat. Jeg er den bedste. Lige kommet tilbage fra super hyggelig picnic ude i skoven. Og nu får vi lidt over til grill. Vi indviger den nye grill. Og det bliver virkelig, virkelig lækkert. Lidt flødekartofler også, og vi glæder os til at hygge med lidt god grillmad. Med laurbærblad. Hjemmelavet. Laurbærblad på. Det har jeg aldrig set før, det er en ting. Du får også lavbrød til, Laurbærblad. til flæskesteg. Ja, det er rigtigt. Ja, ned i smærene, men Ja. det var det, vi fandt ud af, at det var rumors. Man skal lægge dem under stegen. Ja, er det rigtigt? Jamen, Så de det- kan suges op, ikke? Årets første majskolbe. Åh, din er flot. Er der kanel på flødekartoflerne? Anders. Er der kanel på? Er det kanel? Jeg kan ikke gå herover. Vi kan snakke. Fordi den, okay, kan vi lige... Hvis jeg bedser, og vi rykker en tilbage, går det så nok? Hvilke engelske ord bruges om det at rejse penge til et projekt ved at indsamle mindre bidrag fra mange mennesker, typisk via internettet? Crowdfunding. Det er blevet fredag, og jeg skal ned og drikke en øl med nogle tidligere kollegaer, og så skal vi ud til Spot Festival, høre nogle koncerter. Måske nyde en enkelt øl, man ved aldrig, hvad der sker. Det bliver i hvert fald hyggeligt. Hvor er kortet op? Hvorfor er det så hemmeligt? Jeg er bange for det hele ramler. Også med det. En gang til. Jeg får tale ikke om dig. Måske er jeg bare ikke god nok, men ingen kunne gå som dig. Pause. Er det badmintonmesteren? Jeg har solgt mig selv med længe siden. Jeg sikrer han nu. Jeg mener det. Jeg ser vanvittigt dårligt. Kun det øje. Ja. Og der var ikke noget. Vanvittigt meget. Nej! Ja! Der kommer Jonasson og Rasmussen. Hvor vildt, mand! Jeg har altid chance for at svare rigtigt, fordi det er 4 svar
svarmuligheder, ikke? Du har svarmuligheder, okay. Ja. Okay. Altså, Vil du tale, der skal jeg så ikke figurer, skal man så bare stable op på benene? Men det er jo Vi er på vej ud på skattejagt, fordi vi følger en fyr på Instagram, der gemmer penge rundt omkring. Og nu har vi lige set, at han har lagt en 100 kroner seddel lige ved siden af, hvor vi bor. Så kryds fingre for os. Har der været nogen? Hvor er den henne af? Jamen, så ligger den bare her et sted. Den er her ikke. Vi har lige spist noget lækker aftensmad og får nogle venner på besøg lige om lidt. Og så skal vi ned til fødselsdag hos en af vores andre veninder, Naomi. Og det glæder vi os til. Vloggen, mand. Yes. Oh my god. Tak fordi I har set med i vloggen. I dag har vi bare hygget, ryddet lidt op, spillet lidt tennis. Følg med næste uge, stay tuned på kanalen. Ha' det godt så længe. Crazy næste uge, mand.